dag, der skal vi lære Rasmus at køre på one wheel, så nu er vi på vej ud i skoven. Er du klar? Jeg tror, du skal på værkstedet. Vi kommer til Marcellesborg. Det skal vi bare have lært Mr. Rasmus at stå på one wheel. Jeg står på boosted board og skateboard, men aldrig one wheel. Det er nok. Er det det? Er det nok. Nå, fedt. Okay, der er to basis ting, som vi skal have styr på. Mm-hmm. Vi skal på, og ja, så skal vi af. Så det starter vi lige med her på parkeringspladsen, før det er skov og fart på. Jeg følte mig sådan ret selvsikker lige før, men jeg er blevet ret usikker nu på det. Nej, det skal du ikke. Så bare op. Wow! Ja. Og hvad så, når jeg skal frem, så kører vi her. Skal vi lige vise, at vi kan komme af også et smut? Ja, lad os gøre det. Hop af med begge ben. Ja. Shit. Og så prøver du ellers bare at køre fremad. Jeg ryster meget i benene. Ja, bare slap af. jeg synes jo faktisk, det gik rimelig godt. Tak. Jamen altså, jeg vil sige, jeg har mere adrenalin i kroppen lige nu, end hvad jeg troede, jeg ville få. Tror du ikke bare, vi skal ind i skoven på de der stier? Er det bare inde på sporet der? Nu har du kørt frem og tilbage, og altså, så skal vi jo ikke spille mere strøm her. Så er det bare sted. Det tænker jeg. Hvordan synes du, det går? Jeg synes, det går godt. Det er sjovt. Jeg synes, altså, nu begynder jeg sådan at blive lidt modig. Det er ikke sådan, jeg er bange mere, som jeg var lige i starten. Men stadig lidt adrenalin. Wow! Fuck! Så godt det der. Retten. Du er blevet komfortabel nok til at køre med dit fancy kamera. Det synes jeg. Altså det er jo stadig uhyggeligt. Og lige om lidt så slammer jeg sikkert helt vildt. Men indtil... Øj, hvad er det for en fugl? Åh, det var en krage. Den tog kæmpe ud. Vi kørte rundt i skoven. Jeg tror snart en times tid. Der er stadigvæk strøm tilbage. Og Rasmus har fået helt styr på det nu. Selvtilliden er helt i top i hvert fald. Så nu skal vi bare ud og finde nogle nye steder at køre. Vi skal have kørt dem ned, dem her. Det er ikke for sjovt, de var lavet fuldt op. Det bliver blive lidt mørkere nu, og nu kan vi ikke helt finde ud af, hvordan det er, vi kommer hjem. Men vi har stadigvæk masser af strøm, så vi fortsætter. Hvor svært er det i forhold til sådan det, du havde tænkt? Du troede, det var død og ulykke. Ja, det troede jeg. Jeg vil sige, starten var værre, end jeg lige troede, det ville være. Ja. Men jeg havde ikke regnet med, at vi kunne køre sådan her rundt i dag. Som jeg gør nu. Der troede jeg alligevel, det krævede mere øvelse. Øj! Det er også meget sjovt på asfalt. Helt vildt. Det er lidt en anden følelse. Ja. Vi er ved at være på sidste vers. Det er vi. Jeg skulle lige skifte et batteri her. Og der er godt nok flot i Aarhus. Synes du, det er sjovt at køre på one wheel? Helt vildt.
Det er mega fedt. Og jeg har lyst til at købe et nu. Det beklager jeg. Ja, men det skal du også. Tak for i dag. Selv tak. Tak for at jeg måtte prøve. Godt skud. Tak. Godt kørt. Rasmus han laver også videoer, men jeg tror I har set nogle af dem. Men ellers sikkert. Så kan I jo lige gå ind og kigge på dem. Tusind tak. Hej.